alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi 2 af mine venner med. Hej. Hej. Så ja, det er ret god. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave i det, så ja, GG. Vi kan gå en tur. Yes, det kan vi godt. Hvad har en tur, skal vi gå? Hvad er en tur, kender du mest? Bare sådan en firkant. Så åbn det skraldet. Så holder jeg den imens. Skal holde den imens. Aha. Hvad var den her vej? Ja. Nu går vi lige lidt nedad. Jeg ved ikke, om man kan se, Nu går vi lige om man nedad. kan se mig, eller om det er sygt dårligt lys her. Så yes. Der er sat med godt vejr i dag. Ja. Skal vi så dreje her, når vi kommer nedad her? Ja, når vi kommer helt ned herinde. No hats, no hats. Jeg er så en af Peters sjove venner. Så vi kan høre. Ja. Jeg synes bare, at vi er lidt sjov. Ja, jeg kan godt lide at få folk til at grine. Yes. I hvert fald sjovt, når Peter griner af mig. Det synes jeg er fedt. Ja. Og by the way, mig og Peter er ikke kærester. No. Så hvis I stiller det spørgsmål, så bliver jeg kick down. Så drejer vi her. Kan vi ikke bytte, når vi kører? No. Her eller hvad? Og det bestemmer Peter. Var den der vej? Den her vej. Den her. Skal jeg bare lade en bytte? Nej, det behøver jeg ikke. Skal jeg bare køre? Kør! Anyways. Jeg kan rigtig godt lide at lave Fortnite dance. Jeg var sådan sat træk her. Jeg kan godt lide at spise tur. Så kører vi med Peter. Det tager vi i roll. Alle sammen, det er sygt god Så er det jo kvalitet. på vej. Jeg må ikke. Er du dum? Altså, jeg kan se, så det er sygt kvalitet, guys. Hallo. Peter, kan man trykke pause? Det ved jeg ikke. Ja. Hallo. Peter, ellers så tør du at køre ud på vejen. Det tænker jeg ikke er en god er godt chat. Det må vi heller ikke gøre. Jeg sagde bare, er du dum eller hvad? Men Alle sammen ikke, men jeg er faktisk en pige. Jeg er ikke en dreng. alle sammen ikke gå ud på vejen. Det er en dum idé. Disclaimer. Hallo, det er ligesom at skyde sig selv i foden, hvis man går midt ude på vejen. Ja, alle sammen, det er dumt. Alle sammen. Ja, Ikke these dig. little kids watching. Alle jer små børn. Husk at abonnere til Peter. Ja, Yes, Han laver yes. masser af sjove videoer. hvis de ikke liker os, eller så kommer jeg hjem til jer og dræber jer alle sammen. Okay, daddy. Det er vist lidt... Det er jo en trussel, så gider folk jo ikke at følge med. Hvis det er trusler. Alle sammen, sorry for det der. Alle sammen. Vi kører bare en lille tur her. Der her. Det ser bare sådan her. Skal jeg dreje med? Ja. Håber I alle sammen har haft en god dag. Jeg ved ikke, om man kan se mig her. Håber I alle sammen har haft en god dag indtil videre. Du kan også filme lidt ude på vejen. Så synes jeg, hvor Yes. vi går henne. Der er en dag om vej i dag. Prøv lige at se helvede, hvor flot den er i dag. Yes, den er banger. Den Det her, volder godt vejr til. den her dag, jeg optager. Der. Drejer vi her. Nej, vi skal der. Så kan du se, hvor god stifanden er. Prøv at se. Fuck. Skal jeg ikke køre baglands? Ah, Peter, han Wow. klarer det som en rigtig mand. Ja, yes. han er en mand. Skal jeg så ikke bag her? Det vil så. Skal jeg bare køre til? Ja. Og kører vi. Fucking lortedims. Fordi jeg brækker lige. Okay, derude. Ja, Jeg tror, den vi er- kører lige præcis. Det er faktisk et fortog, det er der, du skal gå. Ej, jeg driller bare. Men bare lige sådan, I ved det, I må ikke normalt gå på et fortog. Cykel. Nej, cykelsti. Man skal gå på. Det er ikke så, Hvad fanden? det er ikke sådan en smart idé, alle sammen. Ja. Det må man helst ikke. Prøv lige at passe på, Allen. Jeg har ikke lige nok plads.
Jeg tror, det skal... Ja, ellers skal du gå der. Ja. Yes. Pas på, Allan. Vent lige. Sådan her. Sådan her. Er det godt? Ja, jeg har lige fikset det. Lækkert, Peter. Der. Du siger bare til, hvis mig og Allan skal bytte. Yes. Det gør også, Peter. Hvad fanden? Hold lige hurtigt og hold her. Lås lige køre. Skal jeg låse i den her side? Ja. Hvor fanden er låsen han? Okay, må jeg prøve at holde dit kamera? Det er mig og hans ene ven. Så filmer jeg lige Peter og hans hand. Det er jo godt, jeg filmer mor og dig lige nu, Allan. Ja, man kan faktisk okay godt se det. Det gør jeg lige lidt. Ja, det er sådan fedt tjekket her. Så kan I holde lige filme mig her. Det er mit fedt tjek. Drop my. Okay, nu filmer vi lige Allan. Du skal vise dit fedt tjek. Hvad skal jeg vise? Du skal vise dit fedt til afsted. Okay, jeg hænger lige. Ja, det er Allans fedt. Og I har allerede set Peters. Prøv lige hurtigt på den. Og jeg prøver at på. Vi skal lige vise Peters sneaks. Clean sneaks, bror, mand. Yes. Så kører vi videre. Og du har ikke sat frem til ham. Hvad fanden laver du? Sådan der. Så kører vi sgu på banen, så vi skal. Jeg tror, vi skal køre for. Skal vi ikke køre forrest, Peter? Så vi kører ind i Allan. Jo. Eller hvad? Jo, indtil Fordi vi er jo ikke her. Vi kører ind i vores gode ven. Så skal vi lige ud? Yes. Det er fandme også handicap foretog det her. Ja. Du se, der er sygt meget sten. Der! Bog, der holder en elcykel midt i hele. Den er kogt. Jeg kan ikke løfte den selv. Nej, ikke gør det. Alle sammen, ikke gør sådan noget heller. Ikke stjæle et elløbehjul, der står. Det er ikke tof. Skal jeg bakke? Hvad? Shit. Og sorry, at jeg filmer lige om i himlen, tror jeg. Så kan vi alle sammen. Kan jeg så ikke bakke her? Nej. Det vil jeg ikke sige. Wow, vi kører bare til, så vi skal. Og så bare køre herude. Ja. Nå, ja. Jeg har et privat taxachauffør. Det skal vi lære at snakke dansk. Men Chat, har I ellers haft en god dag i dag? Det håber jeg, det i hvert fald I har. Jeg føler, at jeg kører med en eller anden, der er meget syg. Der. Og der. Der Chat. Men I kan i hvert fald se, at jeg røver meget. Wow. Ej, jeg driller bare. Nu kører vi lige lidt markræs. Jeg kører ikke så hurtigt, fordi jeg er meget langsom. Hvad var jeg kørt til nu? Venstre eller højre? Venstre. Og så kører vi den her. Fuck. Det er fordi, jeg går ikke. Og jeg skal lige filme lidt ned her på grund af vejskilte. Jeg skal lige filme lidt ned på grund af vejskilte. Sorry, chat. Jeg må desværre ikke lige se, hvor det her Hvor er i hvert fald er. Jeg er sådan der. Jeg må desværre ikke se vejskilt. Skal vi ikke længere op? Vi skal derhen. Jeg synes, det går meget godt. Yes. Der er lige noget godt lys her. Der er lige noget sindssygt godt lys. Der. Det er godt nok godt vejr, hvor chat. Det er sindssygt banger i dag. Så kan vi lige lidt rejs. Og der. Jeg er sgu ikke så godt kondi. Der.
Der er godt vejr i dag. Der er sindssygt vejr. Jeg husker at gå ud og touch some grass. Ja, Altså, så er der det med, at I bliver en vampyr. Et der kan få sol, hvis I ikke går ud lidt. yes. Så skal vi ned her. Så skal vi passe lidt på. Hold lige film bakken. Peter, hvad vi skal ned af? Det her, vi skal ned af, chat. Det her, vi skal ned af. Okay, not so good. Skal vi egentlig gå over på den anden side? Nej. Kører bare lige så stille. Der, den er stejl. Yes. Hvorfra kører? Hvad? Spørg Peter. Her. Må alle køre? Nej, ikke lige nu. Skal jeg bare køre? Ja. Jeg skal passe på. Vi kører. Du er bare prøv lige film præcis den her bakke her. Okay, det kan godt være, at man ikke kan se det rigtigt på kamera. Den går fucking meget nedad. Men den er ret meget nedad, chat. Så det er ret vi vildt. kører lige det. Så yes. Det hurtigere. Nu kører vi langsomt. Men du siger bare til, hvis mig og Allan skal bytte. Yes. Fuck, den går meget nedad. Yes. Men skal vi ikke være lidt mere udenfor? Jo, det tænker jeg. Så vi kan filme noget mere. Der, det var en god tur. Yes. Ja, det gør det. Jeg kører faktisk ikke, så man brækker arm. Men det tænker jeg, det var alt for den her video. Så Hey. vi ses.